skitrafikken burde være mere fleksibel. Det er fjollet, at den ikke kan passere en kommunegrænse. Det er selv en kæmpe begrænsning, vi arbejder med lille antal zoner, men det er jo egentlig lidt fjollet, når man bor stenkast for Odense, hvor man så ikke kunne køre med sin teletaxa ind til Odense, i stedet for at blive kørt til stationen i Årslev. Og det tredje med flere cykelstier. Vi lavede en budgetlægning for 2014, en sammenlægning af puljer, der arbejder med cykelstier, både dem, der med trafiksikkerhed og almindelige cykelstier. Og det skulle øge beløbet en lille smule, men det er fuldstændig rigtigt, som Palle siger, det koster 1 million per kilometer. Så vi er faktisk dybt afhængige af, at de projekter, vi foreslår, får støtte fra staten, altså faktisk får støtte fra Trafikstyrelsens cykelstilinjer. Og det styrer i nogen grad, når vi laver cykelstien. For eksempel den gode sti, der kom fra Ryslinge til Ringe og tilbage igen. Den er jo lavet blandt andet, fordi vi fik statslige midler til. Og det er begrænset meget, vi kan lave, men det er noget, vi arbejder meget på, og faktisk har opprioriteret det til 2014. Det synes jeg er rigtig godt, set fra de siddende politikere side. For det andet, derfor er det Peter. En opfølgning til det Torben siger, vi har jo netop i år vist, at vi står sammen om at vælge noget både på cykelstiområdet, og ligeledes også omkring trafikken, og det med teletaxa, og det var også netop for, at vi skulle udvikle det, så vi kunne gå over de her grænser. Og det er det, der har været hovedfokus i vores budgetlægning i år, og det er jo ikke kun mig, det er også alle de andre, der har været med til den del. Så er det Peter, og så har Palle. I min udstand er vi storforbrugere af trafik. Rigtig meget, så det må man lige tage med forbehold, inden vi går i gang. Min kæreste pendler til arbejde i København med offentlig transport. Jeg kører i hvert fald 50.000 km om året. Så transport og trafik er væsentligt for os. Til gamle og er jeg også glad for at cykle. Det, hvor jeg bor, der kan man cykle relativt meget, hvis man kan lige se det samme. Fordi man kan ikke rigtig komme væk. Der er ikke cykelstier til. Hvis vi kigger på, som jeg gør nu, et Google Maps-kort over vores kommune, så kan man se, at vejene er i den grad præget af historik. Vi har fulgt den vej, køer med hovedet til vandet. Det var rigtig smart, at man skulle drive køer. Det er knap så smart, at man skulle lægge transport. Altså, der er ikke lavet noget fælles nytænkning af transportbehovet i vores kommune, eller det hele taget på Fyn, bortset fra interesse om flere motorrejser. Vi har fået en omkørsel til Nørre Lønse, syd for Nørre Lønse. Den er rigtig god. Prøv den, altså. Den er virkelig, virkelig god. Mere i den retning. Det er bare katastrofalt næsten dyrt at lave det. Men jeg tror, det er nødvendigt for vores kommune. Prøv nu lige at se, kan vi ikke forbinde de her områder bedre med noget nybygning, så vi ikke skal ind igennem alle de små byer rundt om alle hjørne med unge mænd, der havner i hække, også af mange andre årsager, men i biler til fare. Lad os nu gøre det her seriøst og sige, at vi skal være her nu i rigtig, rigtig mange år. Selvfølgelig skal vi også nyinvestere i veje. Den eneste nye vej, vi har sådan rigtig fået i nyere tid, det er den her omfartsvej. Og igen var det noget, der faldt af, fordi nogen tabte motorvej. Altså, lad os nu aktivt gå ud og lave nogle planer, som rent faktisk flytter trafikken og kan bruges fremadrettet til at styre, hvad det er, vi vil med kommunen. Og så må vi sige, at det koster rigtig mange penge, men det er nok billigere end en letbane i Odense. Så er det Palle, og så bliver jeg nævne for jer, at før foreslog Palle jo faktisk gratis nærtrafik i kommunen. Det er der jo kommuner i Danmark, der har. Det er jo det mest konkrete forslag, der har været i forhold til trafik, udover at man sådan blødt og rundt siger, at vi vil gerne skabe mulighed for. Det er jo sådan et godt politikerudtryk, fordi så er man ikke bunden på det. Det er jo bare en opfordring til jer. Det er Palle, og så er det Hans. Det er vel et gratis nærtrafik. Ikke for at genere vores hårdt ramte taxaer. Det er mere, at man skal hjælpe på andre måder på deres økonomi, for det er også med taxaerne, at de ikke kan få dem. De har ikke noget at lave til om aftenen. Det er et problem. Så er der ikke for mange sager. Så er der for få taxaer på gaden. Der er lige pind. Det er det, der blev sagt om, at hele kommunen mangler lysteflytter og børnefamilier i den grad. Det er jo gevaldigt problem alle steder. Ikke alene i landdistrikterne. Selv hvor jeg kommer fra, er det et meget stort problem. Der mangler en ting, jeg kom til at tale lige forleden dag. Det var, mange vil gerne se potentielle tilflyttere, vil se, hvad vi har aktiviteter for børn. Der er nogen, der tror, vi har nogen, men vi har jo masser af aktiviteter for børn, som man ikke rigtig kan se, for det er sådan, det foregår i lukkede cirkler. Man mangler faktisk en hjemmeside, hvor der fremgår aktiviteter for børn, og der er så mange aktiviteter, der laves af foreninger og andre. Prøv at se, at det er både for idræt og kultur og andre ting. Tak. Ja, jeg kan se, at vi skal til at afskaffe enhver form for børnepasning, skolegang og ældrepleje, fordi vi skal bruge det hele til asfalt. Jamen altså, koster det 1 million at lave en kilometer cykelsti, så koster det mange gange mere at lave en asfaltvej.
Og de penge er altså ikke til stede i kommunekassen umiddelbart, og bare ligger og venter på at sige, at vi skal tage os. Så vi skal skære noget ned, og det vil jeg gerne bede jer om. Fortæl, hvad det er, vi ikke skal give af offentlig service i fremtiden, så vi kan lave omfartsveje til alle vores statsveje. Dem skal vi dog heldigvis ikke selv vedligeholde. Og dem har vi faktisk nogle stykker af, dem er vi privilegeret med. Det kan vi glæde os over. Gratis trafik, det er det samme. Det skal også finansieres. Det er ikke vores busser. Vi har ikke et busselskab. Vi er godt nok med et repræsentantskab og har en indflydelse på, hvordan vi kører. Men vi er altså gået væk fra det der med, at offentlig transport var noget, man stillede til rådighed, fordi alle ikke kunne transportere sig selv, og over til at være en indtægtsgivende forretning, som skal løbe rundt. Så det vil sige, at busselskabet skal altså have nogle indtægter for de busser, som ikke kun kører rundt i Faaborg Midtfyn Kommune, men kører fra Faaborg Midtfyn og ud i det ganske fynske landskab. Så hvis man skal hen og lave et sindrigt gratis system for borgere i Faaborg Midtfyn, så kommer der virkelig administration på, for man skal sikre sig, at de mennesker, der sidder i bussen, har betalt, inden man kommer over kommunegrænsen. Og hvis man nu tilfældigvis er borger i Faaborg Midtfyn, så skal man dokumentere over for chaufføren, at man skal rejse gratis. Altså prøv lige at få lidt realisme ind i det her. Så er det Christian. Jamen, jeg havde ikke regnet med, at jeg allerede nu skulle stille mig op og være enig med Hans i noget. Men det er jeg faktisk lidt. Altså, vi har alle partier her, som er til stede her i dag, i hvert fald dem, der sidder i kommunalbestyrelsen, har lige lavet en budgetaftale, hvor der står, at forligspartierne anerkender, at Faaborg Midtfyn Kommune står for betydelige udfordringer i årene frem. Den fastholder den økonomiske politik osv. Udfordringerne skal ikke mindst ses i lyset af Faaborg Midtfyn Kommunes situation med svære økonomiske rammevilkår. Og så er det allerede blevet juleaften. Flere cykelstier, gratis trafik, og jeg ved ikke hvad. Vi bliver nødt til at forholde os til realiteterne. Vi er en ekstremt presset kommune på vores økonomi. Vi er en kommune, der har nogle elendige rammevilkår. Vi har lavere velstand og indkomst end gennemsnittet for regioner og land. Vi har lavere vækst. Vi har ringere jobskabelse. Vi har tabt relativt flere arbejdspladser gennem krisen. Vi har borgere, der er dårligere uddannet, og vi har meget større udgifter til borgere på overførsler i den her kommune. Lad os nu, som jeg har sagt tidligere, tage skeen i den anden hånd og forsøge at gå noget ved de her helt fundamentale problemer, vi har i den her kommune, i stedet for at sidde og love hinanden flere cykelstier. Fordi at der bliver færre cykelstier, hvis ikke vi får gjort noget ved de her rammevilkår. Det er her, vi skal tage fat, hvis vi vil bringe den her kommune fremad og ikke bag. Så helt konkret, så er der ikke penge til cykelstier. Der er penge til nogle cykelstier, men der er jo ikke penge til, at vi kan sidde her og love mange kilometer cykelstier og omfartsveje og gratis trafik til hinanden. Mens nu får Peter ordet, og mens Peter han taler, så lukker vi for trafikken. Og så starter vi op et andet sted. Jeg behøver ikke køre nogen steder, jeg kan også rejse mig op. Hvis man ikke laver nogle planer, så har man heller ikke mulighed for at få ført ud lyd. Og det er sådan, at når jeg køber en bil, så betaler jeg cirka 3 gange igen. Og de penge, de ryger i statskassen til at sikre, at de har en vej at køre på per statssag. Det er den aftale, jeg har med staten omkring registreringsafgift. Det er der, hvor vi skal hen også og søge hjælp til at sikre, at jeg kan køre bil fremover, at børnene kan køre på cykel. Der er heldigvis ikke registreringsafgift på cykler endnu, ud om momsen. Men hvis vi ikke laver en plan for det, så er der ingen, der kan se, at der er en efterspørgsel efter det. Der er heller ikke nogen, der viser, at det rent faktisk er en kommune, der har behov for, også i fremtiden, at have mulighed for at kommunikere og komme fra A til B, både på den ene og den anden måde. Det kan godt være, at de er for landet så sørgelige tider i øjeblikket, men hør nu her, så slemt er det jo trods alt heller ikke. Så kig rundt i verden. Man skal ikke ret langt sydpå, før det virkelig er rent. Vi står faktisk rigtig godt. Det er faktisk nu, vi skal investere. Det er nu, vi skal sikre os, at vi også fremover kan stå rigtig, rigtig godt. Så lav en god plan for, hvordan det skal rulles ud, og så se, om vi ikke kan være heldige, ligesom andre kommuner, at gode venner i Folketinget kommer os til hjælp ad året, i den udstrækning, vi ikke selv kan løfte. Ja, så lukker vi for trafik og tager fat. Der er blevet nævnt noget omkring tilflytningen. Der er blevet nævnt lidt omkring skolerne. Men det behøver ikke at være der, vi tager fat.
Ja, ja. Jeg må nok lige vende tilbage til lokalsamfundspolitikken, hvor man har sagt og åbner over for, at den måske skal revideres, og at man bakker op på den, og man også har fulgt den. Jeg vil godt fremhæve et par af de nøgleord, der ligger i den nuværende lokalsamfundspolitik. Man siger, at det er politik med fokus på fremme af helhedssyn og åben dialog. Der må indgå her kommunikation. Hvordan skal man egentlig her have åben dialog? Der har man fremhævet her i den nuværende lokalsamfundspolitik, at man siger, at der er kommunalbestyrelsen løbende for viden om, hvad der rører sig i lokalsamfundet. At lokalsamfundet inddrages høres forud for væsentlige beslutninger af betydning for disse, hvor der er muligt skal inddragelse ske allerede i en idéfase med henblik på at høre ønsker til udvikling og sikre lokalt ejerskab til projekterne. Jeg føler, det er noget af det meget centrale, og det er et spørgsmål, at man lever op til det. Man har måske forsøgt på nogle områder, der hvor jeg føler, at man nok har et stykke af vejen ved, at man jo ikke har lokalrådene, er ikke i henhold til styrelseslov høringsberettiget på nogle områder, men man nok kan inddrage. Og det er nok også hensigtserklæring, der ligger i det, at vi måske i større udstrækning prøver at inddrage. Det der er så egentlig det andet, som måske også er det svære, det er, at hvis man har en høring, så er høringen jo typisk på et tidspunkt, hvor det er meget svært at flytte noget. Så det er ikke bare et spørgsmål om at få en høring. Det er mere et spørgsmål nok om at få det kombineret med noget dialog og noget tidligere inddragelse, som der også står i lokalsamfundspolitik. Hvordan får man ligesom inddraget borgerne, lokalsamfundene tidligere i processen? Det er ikke noget, der lige er nemt at gøre, men det er måske nok det, hvor man her taler så meget om borgerinddragelse, så er det der er det centrale. Få det frivillige med, for hvis kommunen her, også med de økonomiske vilkår, vi har, skal få forbedret sig på en række områder, så er det ikke kun kommunen alene, men det er højt bare lokalsamfundet. Og det er vigtigt det at få med. Og der er så spørgsmål, synes jeg nok så meget, kan man tidligere, end man siger, det er nok fint, vi kan overholde